skal prøve at se, om den kører nu. Ja, så kigger du herhen. Hej, jeg hedder Frode. Jeg har lige været ude og lave en skumfidus. Så jeg lavede den her skumfidus, der er der. Prøv at se. Så det er, når den rører lidt, så skal du bare vende den om, tage den op, og så er den helt brun. Hvor laver du den ude på en stegepande? Nej, ude på et bål. Okay, du kan simpelthen have bål. Prøv at holde den op, så man kan se den. Wow, skal vi lige se den tæt på? Ikke så vildt, lidt stille, så man kan se den. Wow. Jeg har bare verdens bedste skumfidus, tror jeg. Var du alene om at lave skumfiduser? Ja, den her var jeg alene. Jeg lavede skumfiduserne alene. Var der ikke andre ude ved bålet? Jo, to andre. Hvem var der ude mere? Min mor og min storbror. Okay, hvad med din kammerat, din nabo? Var han ikke derude? Jo, men han skulle hjem. Okay, så han lavede ikke nogen skumfiduser? Ja. Skal du lave flere skumfiduser i dag? Ja. Skal du ud og lave en mere? Mm. Så må du sige tak for tiden til kameraet, og så må du bare afsted igen. Så siger vi tak for filmen. Tak for vel.